Velkommen til Tarot på dansk med John V. Elisabeth, hun har skrevet til som kommentar til en af videoerne her, at hun godt kunne tænke sig at få læst for stjernetegnet Skytten. Og Elisabeth har skrevet, at hun godt kunne tænke sig at få læst for stjernetegnet Vædderen. To ildtegn. Og så har Kirsten via Tarot på dansk med John V. på Facebook skrevet, at hun godt kunne tænke sig at få læst for stjernetegnet Tyren. Så det er jo sådan en video, der sådan bliver 3-1 her. Jeg lægger tre kort for hver af de tre stjernetegn. Og så tænker vi så langt henne, i januar måned nu, at det må blive for resten af vinteren. Altså for resten af januar og for resten af februar. Fordi ifølge kalenderen, så 1. marts, så er det forår. Så det vil jeg lægge op nu. Sådan. Så blander jeg lige korten til at starte med her. Og jeg starter med vædderen. Og så trækker jeg tre kort. Og det er altså videre end resten af vinteren. Sådan. Syv stave. Altså, vædderen, det er jo elementet ild. Og ild, det er stavene. Og syv stave, det er noget med et det er noget med, at man er paraderne op. Man har et forsvar. Man er også klar til at kæmpe. Og man er modig. Og det tror jeg, vædder, altså elementet ild i det hele taget, er jo et, jeg vil ikke sige, det er et ild og tegn, men det er et tegn, der godt kan lide bevægelse. Det er også et modigt tegn. Og ham her, han er sådan set også, han er også modig. Måske er det en slags kamp. Lad os prøve at have det noget at forholde det til. Så jeg har her ved Sværnes dronning, et hofkort. Luftelementet. Og alligevel, fordi det er en dronning, er der vand indover. Den der, det feminine aspekt. Feminine værdier. Men hofkort omvendt ubalance. Jeg tror, det var i stjernetegnet Fisken. Og var det ikke forrige video, hvor der også lå et hofkort her, der lå omvendt. Men lidt på en anden måde. Der var det fiskens eget element, det lå som hofkort. Her er det jo luftelementet. Svær er lige med luft. Og sværnes dronning, hun er normalt en, altså hun er en moden person og en person, som har en vis status, er jeg sikker på. Kan finde ud af at bruge sværd, når hun skal, og kan finde ud af at lade være, når hun ikke skal bruge det. Og når det er omvendt, så tænker jeg godt, hun kan bruge det på forkerte tidspunkter. Altså komme til at bruge sværd, når hun ikke skal bruge det.
og så videre. Og hvis det nu var en, der sad over for mig, og det var et personligt oplæg, så vil jeg helt klart tænke, at personen, som jeg lagde kort op for, måske havde en konflikt, eller får en konflikt med en person. Fordi hofkort også står for andre mennesker. Nu er det jo generelt for vederen, det her oplæg. Så ligesom da jeg læste op fra fisken, så tænker jeg, at det er en energi, som vederen ikke bryder sig om, som man møder her på et eller andet tidspunkt i vinterens løb. Og jeg tænker, det er fordi, at vederen i den periode, vi går ind i her, fra nu og resten og vinteren ud, indtil det bliver forår, så tænker jeg, at vederen på en eller anden måde er måske en lidt sårbar periode. Altså vederen er det første stjernetegn. Det er et forårsstjernetegn. Og jeg tror, de venter på foråret. Jeg tror, de hader her slutningen af vinteren. Det kan ikke blive forår hurtigt nok. Sådan er vi selvfølgelig mange mennesker, der har det. Der er også nogen, der har det lige omvendt. Og det er måske ikke noget med stjernetegn at gøre. Men jeg tror sådan generelt, måske er det mennesker, der ikke er i balance med sig selv, så er man klar til at kæmpe. Og sådan er det nok også tit med vederens tegn. Det kunne være et bud. Mådehold, så er det også en stor arkane. Og det er jo det her med at få balanceret tingene. Og hun har den ene fod på jorden, og den anden i vandet. Og det er jo, jorden repræsenterer jo sådan virkeligheden, og vandet, det er ubevidste. Så, og hun har sådan en balance mellem de to, og hun hælder vandet på skrå, hvilket det ikke kan lade sig gøre. Og det er fordi, hun på andre mennesker kan godt virke, som om hun på en eller anden måde er magisk. Fordi hun er så meget balance, og hun er god til at afbalancere sig selv, og især følelsesmæssigt. Sådan, jeg havde lige et videokamera, der gik ud her. Jeg fortsætter, og det er jo vist, hvad vi ved at fortælle om, det var skytten, som også er repræsenteret via kortet fra den store arkana, mådehold. Det tænker jeg ikke er det, der sådan er i spil her, når det er ved, om vi taler om. Men jeg tænker, at sidst på vinteren, der glider vederen ind i en mere rolig periode. Fordi det er snart forår. Altså det marts måned. Man glider simpelthen ind i vederens tegn midt i marts. Ikke? Omkring 20. marts. Så jeg tænker, at jeg vil ikke sige, at man er paraderne over, måske har man, men man er også klar til kamp over for uretfærdigheder. Altså møder man uretfærdigheder fra andre mennesker, så kæmper vederen her i vinteren. For det er noget, der irriterer. Det er noget, der irriterer vederen. Mennesker, der ikke er i balance. Ja, og gør ting, som ikke er i orden. Set med vederens øjne. Og det er jo igen det, når man siger noget om andre mennesker, så siger man jo i virkeligheden allermest om sig selv. Og når vi det, vi ser i andre mennesker, er os ofte, fordi vi måske spejler os selv. Og jeg tror her i vinteren, så tror jeg, at vederen er på en anden måde sårbar over for uretfærdigheder, mennesker, der ikke er i balance. Og så er vederen indrettet sådan, i hvert fald her hen over vinteren, men det finder de sig ikke i. De kæmper for retfærdigheden, hvad de synes, der er retfærdigt. Og så tror jeg, at man får sådan en grundklang af noget andet,
i slutningen af vinteren, sådan tæt på marts, fordi foråret er på vej. Måske kunne det også være en indikation for os alle sammen, om at foråret faktisk er på vej. Altså at vinteren faktisk er slut, og vejret måske er godt i starten af marts, eller slutningen af februar måske allerede. Og det måske er noget med vejret, der også gør, at vejret glider ind i den periode. Eller også er det ikke noget med vejret, der gør. Måske er det bare noget med noget andet, der gør. Et godt spørgsmål. Jeg trækker lige et kort for et godt råd til vejret. For resten af vinteren. Og det er sådan et godt eksempel på et kort, der ligger omvendt, som hvor jeg tænker, lad være med at gøre det her, eller hvad. Fordi når det her kort, jeg har en video om det her med at trække et kort for et godt råd, altså et ekstra kort. Og der er det tit, der ligger omvendt, så skal de vendes retvendt, det er faktisk det, der er rådet. Men hvornår er det her kort bedst, er det sådan her, eller er det sådan her? 10 stave, det er jo en, der slæber på noget. Det er en, der har det hårdt. Igen, elementet ild. Det er jo også en, altså det er jo en, der handler. Altså, det er en, der gør noget. Symbolikken og kortlægger omvendt, så smider han stavene. Og så handler det om at smide stavene bag sig, så kommer man til at samle dem op igen, hvis man smider dem foran sig. Så jeg tror, det gode råd for vederen, det er, sænk paraderne. Smid de der stave. Slap af. Altså, lidt ligesom forrige video med fisken. Er det os selv, vi ser, enten fordi vi, er det fordi vejren ser sig selv sådan her, eller fordi vejren tillader sig selv for lidt at være sådan her? Altså hvad er det vejren bliver spejlet i via det her kort, som står for nogle andre mennesker, som er i ubalance og uretfærdige, lader uretfærdigheder ske? Det vil vejren ikke finde sig i. Men prøv at smide de her. Prøv at smide stævne. Prøv at lade være med at gøre noget. Det er ikke nødvendigvis din byrde, at andre er uretfærdige. Altså, måske er det også sådan, er det fordi, det er jo ikke fordi, man skal jo ikke finde sig i hvad som helst. Men man skal også vælge sin kampe. Altså, hvor meget er man selv involveret i en eller anden uretfærdighed eller konflikt, man møder? Jeg tror, der er forskel på, om det er et personligt oplæg for en, og der sad en spørger over for mig, fordi så tænker du, så er det et eller andet, det er et eller andet personligt med spørgeren, og jeg ved ikke, om det er sådan her, når det nu er for vederen generelt, så tror jeg ikke, det er alle vedere, der sådan møder en bestemt person, som sådan og sådan. Jeg tror, det er generelt for, at vederen, de sådan, det er stemningen af andre mennesker, som irriterer vederen. Og det vil de gerne handle på. Så jeg tror, de her hænger rigtig godt sammen, de her to kort. Og det gode råd, det er så, lad være med det. Slap af. Det skal nok gå alligevel. Hvis ikke det er direkte henvendt til dig, eller involverer dig, så prøv at se, om du ikke kan blande dig udenom. Tag stille og roligt. Og den følelse, den stemning, den fornemmelse, man har af det, den hører op. Slutningen af vinteren. Så jeg tænker, sådan helt sammenfattet her, for vederen. Tag det stille og roligt, og vinteren skal nok
skal nok gå hurtigt. Og så bliver det forår. Yes. Det var bedre. Så laver vi et oplæg for skytten. I øvrigt så plejer jeg lige sådan her, banker tre gange. Så har jeg renset kortene. Lad nulstille kortene, eller hvad skal man sige. Nu begynder jeg på noget nyt. Og det jeg spørger her om, det er, hvordan kommer det til at gå? Mennesker født i stjernetegn skytten resten af vinteren. Skytten, det er jo også elementet ild. Sådan. Og så trækker jeg tre kort. Sådan. Og her har vi jo månen. Fra den store arkana. Lige prøv at tage månen ret vendt. Månen, det er jo sådan en feminin værdi. Altså det ubevidste. Det kunne være det spirituelle for eksempel. Det kunne være så mange ting. Men det er feminine værdier, der er i spil. Og jeg tror også, det er noget, der passer månen ret godt. Når kortet ligger omvendt, så tænker jeg, at det kan handle lidt om, at man ikke helt accepterer det. Og hvad er det så, man ikke accepterer? Når kortet ligger retvendt, så handler det rigtig meget om det ubevidste. Altså det kan være nogle, det kunne være drømme, eller det kunne være nogle følelser. Ting, man måske ikke sådan lige umiddelbart forstår, som ikke umiddelbart giver meninger. Abstrakte ting. Det har man det rigtig godt med, når kortet ligger omvendt. Når retvendt. Men når der kort ligger omvendt, så accepterer man det ikke. Jeg tror, der er rigtig mange født i skyttens tegn, som har det sådan her. Jeg tror også, der er nogen, der har det sådan her. Men jeg tror, betydningen her, sådan for mennesker født i stjernetegn skytten resten af vinteren, så det er fordi, det er jo en periode. Og nu har vi noget at forholde kortet til. Fem svær. Som kigger tilbage på månen. Og det tror jeg også, det er noget at sige, at han kigger sig måske over skulderen og kigger sådan lidt mere bagud. Eller gør han. Men han kigger i hvert fald ikke den vej. Jeg tror, når han kigger her, så kan han også fokusere den vej. Og det tænker jeg også, hvis man ser et oplæg, f.eks. sådan tre kort som en tegneserie, så er der forskel på, om han har hovedet den her vej, eller den anden vej. Fem svær. Det er jo igennem sådan et... Man har måske en fornemmelse af svaghed, eller man føler en anden form for et nederlag. Så jeg tror, man kommer på den anden side af det her, hvad det så end måtte være. Det kan jeg ikke lige svare på. Sådan lige, måske det giver lidt mere mening, men det her med noget, man ikke accepterer,
kommer man senere på vinteren, og nu er vi, sådan, nu er vi i hvert fald snart halvvejs igennem vinteren, og der vil man kigge tilbage på det her på en eller anden måde. Og have det skidt med det på en eller anden måde. Slutningen af vinteren. 5 stave. Fem stave, det er nogen. Det er nogen, der leger. Det behøves ikke være børn. Det er jo elementet ild. Ligesom skytten. Det kan være stå for kodhed. Det kan også være, at det er fordi, man godt kan lide at diskutere. Det kan være sådan en metafor for mange ting. Når kortet ligger omvendt, så er det ligesom på en eller anden måde blevet en alvor. Det kan måske være en debat, der er blevet til en meget alvorlig diskussion. Hvis man tager det sådan bogstaveligt, at nogen slår sig for sjov, så er det sådan blevet en alvor, når det kortet ligger omvendt. Og det er jo egentlig meget sjovt oplæg her. Hvad går det ud på? Jeg tror, den her, det er jo et kort fra den store kane, og det har stor betydning. Vi har jo lige været i skyttens tegn her i december, blandt andet slutningen af november og december. Så det er jo mennesker født om vinteren. Eller meget slut efterår. Eller vinter. Starten af vinteren. Har det noget at sige? Måske. Jeg tænker, der er nogle ting, som mennesker født som skytte, som er meget så abstrakte, så man ikke helt forstår det, og man er irriteret over det. Hvad det så end måtte være. Og selvfølgelig skal der helt klart trækkes et kort for et godt råd her. Men jeg tænker også meget over, hvad det handler om, det her med månen, fordi igen kan man spørge ind, hvis der sidder en foran, og det at prøve på her er det sådan en samlet, når det er sådan samlet mennesker født skyttens tegn her i Danmark. Altså månen kan jo også handle om noget med en tilbagetrækning. Månen kan også være, det kan også være noget med at man arbejder, altså det er at arbejde med sig selv. Og så er det som regel de ubevidste sider af en. Og det er enormt positivt, men det at kort ligger omvendt, så har man det noget sværere med det. Så der er et eller andet, der er en eller anden energi for skyttens tegn her resten af vinteren, ifølge kortene, som gør, at at skytten virker enormt irriteret over det. Og det igen tror jeg, at de her kort hænger rimelig godt sammen. Og så sker der noget slut vinteren. En gang i februar. Slutningen af februar i hvert fald. Tænker jeg. Hvor man kommer til at handle på det. Altså fra noget fra noget indre energi,
i hvert fald her, så er der også noget sådan tankemæssigt, man ikke forstår, man lader sig irritere over omkring det her. Det kommer man til at handle på. Og måske også på en lidt uhensigtsmæssig måde. Så tænker det her, det er nok, det vil være fint nok en dag. Jeg kunne godt tænke mig, at den her havde været vendt om. Nu vil vi se, om det dukker op i ekstra kortet for et godt rod. Jeg er spændt på at få noget feedback fra en født i skyttens tegn her. Selvfølgelig sker der også en masse. Det er jo ikke fordi, at vinteren den bare bliver total nedtur, hvis man er født i skytten for eksempel. Det er bare, når du har fået nok betydning til, at det er det, kortene viser ud af de tre kort, som de har mulighed for at vise noget. Man kan få flere detaljer, hvis man nu lader i fem kort. Et keltisk kors. Eller et oplæg. Jo flere kort, jo flere detaljer. Og det er jo ikke fordi, skal jeg selvfølgelig også positive ting. Selvfølgelig gør der det. Men det er betydning nok til, at det er det, der bliver vist. Vi trækker kort for et godt råd til skytten for resten af. Vinteren. 7 bærer. Det er jo noget med at vælge. Det er i hvert fald noget med at have rigtig mange valgmuligheder. Bærerne, det er jo elementet vand. Og vand, det er jo noget med følelser at gøre. Når 7 bærer ligger omvendt, så kan det godt være ens. Det kan faktisk godt være ens fantasi. Det kan godt være, man dagdrømmer. Der mangler en eller anden form for... Jeg vil ikke, måske en form for mod, men der mangler en form for handling. Her handles der. Og jeg tror her, det... altså den feminine værdi... Feminine værdier, altså en feminin værdi er jo det, altså det er jo passivt. Og det her, det er meget sådan noget med tanker. Det kan også være nogle konflikter, løsninger og elementet luft, men jeg tænker også, det er meget tanker i sådan her, set med de her kort her. Hvor her handler man? Og her mangler der handling. Så måske handler det i virkeligheden om noget med at handle noget før, måske. Det kan være, man går og dagdrømmer lidt. Fantasi er jo godt. Det kan dagdrømmeri jo også godt være. Men bruger man den positivt, eller bruger man det negativt? Man kan også have lidt svært ved at beslutte sig her, ikke? Altså, der er mange valgmuligheder. Repræsenterer vi de her 7 stave. Så måske skal man gå mere i dybden med en af tingene, koncentrere sig om en ting ad gangen, og så handle på det, i stedet for at være forvirret over for mange ting, som så gør måske, at man slet ikke får gjort noget. Hvis man nu er kunstner, man føler, at skyttens tegn er kunstner, så er det jo egentlig et godt kort. Egentlig. Men jeg tror, at i stadigvæk vil det være godt at have noget, en eller anden form for måske én ting ad gangen, og gå i dybden, noget kvalitet i det, man laver. Hvis man nu er født i skyttens tegn og er matematiker, for eksempel, så er det måske knap så godt et kort. Så der mangler noget handling, og det kommer der helt sikkert i slutningen af vinteren. Så begynder skytten virkelig at handle. Det er meget tydeligt. Og hvis man nu følger det gode råd, og koncentrerer sig om én ting ad gangen, og laver noget kvalitet, i stedet for noget, ja, måske i stedet for kvantitet, eller man måske slet ikke får gjort noget overhovedet, fordi man har så mange valgmuligheder, og så får man slet ikke valgt. Men hvis man nu satsede på noget, og måske også handlede det før, så måske bliver den her også vendt om, fordi
stjernetegn med elementet ild, de er gode til at handle. Og kan også godt lide en god debat, eller slås for sjov, at provokere, eller blive provokeret. Men jeg synes, når det ligger omvendt, det her med, at det bliver lidt for alvor, det bliver for lidt for uhyggeligt. Så tror jeg, man skal tage det gode råd til sig. Yes, så noget med at fokusere mere på en enkelt ting. Og så tænker jeg også på at acceptere de her, hvad det så egentlig er. I stedet for at have det skidt med det. Og det har man sådan en mulighed for, når man sådan lige har fået kig ind i fremtiden her i resten af vinteren. Nogle gange så viser det sig, at det er sværere end som så at lave det om. Men jeg tror, det er det gode til rødt kort, det er jo så, at man kan få det her kig ind, fordi så kan man godt få den der, det skal jeg skulle lave om, altså. Der er også nogle mennesker, der kan lide at have det sådan. Altså, skal man også huske, når man lægger trådt kort. Jeg skal også huske, at det kan godt være, at jeg vil have gjort anderledes, eller vil have ønsket noget andet. Men det er jo ikke nødvendigvis sikkert, at andre mennesker vil det. Så tager vi tyren. For resten af vinteren. Og tyren, det er jo elementet jord. Så må vi se, hvordan det ser ud. Og jeg synes nogle gange, når jeg laver videoer, så er det svært at huske, om jeg har gjort det her to gange kun, eller jeg kommer til at gøre det fire gange. Og det går nok endda. Men jeg har sådan et ritual med at gøre det tre gange. Sådan. Så trækker jeg tre kort for mennesker her i Danmark, født i tyrens tegn. Kort nummer 1, 2 og 3. Og hvordan ser det så ud for resten af vinteren? For personer født i tyrens tegn. Godt så. Stævnes knægt. Yes. Lad os lige prøve at vende den ret vendt. Så er vi jo inde i elementet ild igen. Og tyren er altså elementet i jord. Så et hofkort, og det står for andre mennesker. Næsten altid. Ja. Og det ligger omvendt. Men hvad er han for en, når han ligger ret vendt? Måske en lille smule umoden. Lidt usikker. Måske mangler måske noget jordforbindelse. Nu ligger han omvendt. Og hvad så? Jeg tænker, når han ligger omvendt, så har jeg det kort lidt som et menneske, der er forvirret. Det kan også være nogle projekter, der er blevet afbrudt. Det kan også være disharmoni.
for at tage nogle stikord. Igen vil jeg sige, en eller anden person, der på en eller anden måde ikke helt er i balance. Og igen for andre mennesker. Så det er nok et eller andet, der irriterer tyren. Måske. 5 stjerner. Det er jo elementet jord. 5 stjerner, symbolikken i det, det er jo nogen, der går forbi en kirke. Måske noget handicap eller noget sygdom eller et eller andet. Symbolikken i kortet er, at de ikke lægger mærke til kirken. Selvom de går lige forbi, og der er varme inde. Så symbolikken i det er, at der findes andre steder at gå hen. For eksempel hvis man er syg, eller hvis man ikke har det godt, eller hvis man er fattig. Der findes andre steder at gå hen, end de steder, man så normalt går hen. Altså sygehus, eller læge, eller i banken, hvis det handler om penge. Nogle gange kan man også gå ind i kirken. Altså man kan bede, for eksempel. Og så videre. Nogle gange kan man også bruge at tale med en præst. Så er der mange, der glemmer. Det er i hvert fald symbolikken i kortet. Og det ligger omvendt. Og det er også noget med forvirring. Det kan da være ham, der står bag kortene. Han havde stikord til kort. Kaos. Når det ligger omvendt, så ligesom om, at den her situation, når kortet ligger retvendt, er brudt sammen. Ja. Så må vi se, om vi kan finde noget mening i alt det her. Så er vi over i sværene. 4 svær. Og 4 svær, når det kort, det ligger ret vendt, så handler det om, at man trækker sig tilbage. Altså en tilbagetrækning for noget. Man har brug for ro. Og man holder sig væk fra kamp. Og det kan faktisk godt være efter sygdom. Altså man har simpelthen brug for at komme ovenpå igen. Og nu bliver jeg helt forvirret. Lå det kort retvendt, eller lå det omvendt? Jeg mener lidt omvendt. Når kort ligger omvendt, så er det tit, jeg lige vender det retvendt. Og så er der ingen her, jeg kan spørge. Så nu siger vi, det lå omvendt. Men det mener jeg også, det gjorde. Når det kort ligger omvendt, så er man egentlig klar til at vende tilbage til verden igen. Så det er faktisk lidt den omvendte situation af, når kort ligger retvendt. Og det kan man så gøre stilfærdigt, eller man kan også gøre det sådan ret dramatisk. Altså vende tilbage til, så hen ud af banen igen. Også andre mennesker, altså andre fortolkere, som har nogle helt andre, altså det er sådan et kort, det er meget abstrakt, og især omvendt. Der er mange forskellige slags tolkninger. Jeg har det sådan med det kort her, at så handler det om, at man vender tilbage igen. Nu er man klar til at vende ud igen. Altså, der er nogle persontyper. Det er sjovt med de her hofkort, de kommer ind på de her stjernetegn til oplæg. Men der er sådan nogle persontyper, som på en eller anden måde spiller ind for mennesker født i tyrens tegn her resten af vinteren.
De har i hvert fald en eller anden form for en betydning. Og det kan forstyrre så meget, at det måske kan gå hen og give noget kaos. Men man kommer så. Alligevel. Jeg synes, det er meget, meget svært, at det er meget svært sådan lige at få det til at give meget, meget stor mening, sådan præcis mening, fordi at det ikke er et personligt oplæg. Fordi det sådan er for tyren generelt. Plus man ikke kan spørge ind. Jeg trækker lige et kort for et godt råd, altså et ekstra kort her, et hjælpekort. Et godt råd, ja, selvfølgelig. Nummer 1 fra den store arkana, magikeren. Og det lå omvendt. Og men nu vender jeg det retvendt, fordi hvad er det nu lige magikeren han er for en? Han er sådan en, han har mulighed for alt. Og det er det gode råd. Fordi altså nummer 1 fra den store arkana, du kan se, der ligger alle elementerne her. Der ligger mønter eller stjerner, elementet jord, står et bære, som jo står for elementet vand, der ligger svær, elementet luft, og der ligger en stok eller en stav her for elementet ild. Så har vi uendelighedstegnet her, det her otal, der ligger nede. Jamen alt er muligt for magikeren. For nu at sige det, som det er. Og det skal man også huske, når det er, at måske især når man er tyr. Tyre er meget sådan jordbundne og meget materialistiske, hvis man sådan lige går ind og generaliserer. Og nu skal vi huske, det ikke er sådan tyren som sådan, det her, det er tyren resten af vinteren og generelt. Ikke for bestemt tyre, men for tyre i Danmark. Det er det, der bliver spurgt om. Men jeg tror, at tyre kan godt være så generelt så materialistisk anlagte og jordbundne, at de samtidig glemmer måske glemmer lidt de andre elementer. Jeg tror, at man som tyr skal man være, skal man generelt være mere åben over for andre mennesker, fordi altså give plads til andre mennesker. Og magikeren, det er jo også noget med en ny begyndelse, det kan være et nyt projekt, og det er det gode råd. Det er helt klart, det er, at alt er muligt, og man kan starte i dag. Der er ingenting, der er umuligt. Der er kreativ kraft, og der er viljestyrke, og det er bare at komme i gang. Når det kort, det ligger omvendt, så er de her energier på en anden måde blokeret. Det kan være afbrudt. Og det er et godt eksempel på, når man spørger sådan om et hjælpekort her. Et godt råd. Sådan der. Altså lad være med at tænke på, at det ikke kan lade sig gøre. At det ikke er muligt. Selvfølgelig er det muligt. Tænk positivt. Selvtilliden frem. Altså jeg taler ikke selvværd, også selvtillid. Altså simpelthen, her kommer jeg, der er. Altså måske være lidt mere lidt ligesom den her hest her. Det, måske er det en god energi en gang imellem, som man har som, ja, som ildelement. Det kan godt være, der ikke er jordforbindelse og bla bla bla. Men nogle gange, så her kommer jeg. Det kan godt være lidt naiv og lidt
umoden og sådan noget. Men her kommer jeg. Sådan. Take it or leave it. Men det irriterer tyren på en eller anden måde. Og det her, det er en reminder om til tyren. Der findes altså andre steder. Altså der findes andre steder at gå hen. End lige netop. De sådan mere normale steder. Altså. Der findes andre værdier her i livet end almindelige mainstream. Altså der findes andre meninger end lige hvad for eksempel en læge siger. Altså der er nogen, der ser helt anderledes på noget, og det kan være lige så rigtigt, siger kortet, er symbolikken i det. Og når det her kort, det ligger omvendt, så er det sikkert fordi, at sådan får tyren ikke lige gjort her midt i vinteren. Og det der er det gode råd. Og det tror jeg, der er mange tyre, der tager til sig, især hvis man ser det her. Og så tror jeg, man får med det her, så vender man også tilbage til den her tilbagetrækning. Jeg tror helt klart, jeg tror også, at der er mange tyre her, der venter på, at det bliver forår. Altså, for en tyr kan vinteren godt føles lang. Resten af vinteren. Når vi stiller spørgsmål med alle de her tre stjernetegn også i dag, eller her i dag, hvordan bliver resten af vinteren? Så kode, et af stikordene her er jo også vinteren, resten af vinteren. Her er vi tre omvendte kort. Ingen tvivl om, at en tyr venter på, at det bliver forår også. Så det er jo også et forårstegn. Det er stjernetegn nummer 2, tyren, efter vederen. Godt så. Altså, det er igen noget med nogen, som tyren irriterer sig på en eller anden måde over nogle bestemte persontyper. Og måske det er tyren selv, den ser, spejler sig i andre mennesker. Og det er det måske ikke engang klar over. Men det går nok, og især i slutningen mod vinteren, så er man klar igen, det er forår, det kan tyren godt lide. Husk tyr, alt er muligt, og man har, hvad de skal bruge, ikke? Altså, som tyr har man også, og det er sådan helt specielt astrologisk, men tyre har tit både luft, jord, ild og vand i sig. Det har vi nu alle sammen, men yes. Og vi har, hvad vi skal bruge, og alt kan lade sig gøre. Husk det, tyr. Når det så er sagt, så synes jeg, at der er en lille smule et svært oplæg. I de tre kort her, er der ikke nogen kort fra den store arkana. Det går nok endda. Men de ligger omvendte, og det er måske sådan lidt. Ja. Men det her, det er et hofkort. Jeg tror, de to hænger sammen. Jeg tror, de to vigtigste kort her, det er dem her. Og der siger det, at det skal nok gå, altså man vender tilbage. Der er nogen, der siger noget andet om det her kort, det er jeg godt klar over. Men det har jeg aldrig gjort. Og så tænker jeg, at kortene, de taler til mig her. Og det gode råd kan næsten ikke blive bedre. Men man skal også tage det til sig. Jeg ved, at man får en depression her i vinteren. Altså, og det ved jeg godt, det er jo sikkert nogle tyre, der har eller får. En masse, der ikke får og ikke har. Det er klart. Det er jo generelt for tyre, det her. Så alt er relativt. Men tænk positivt. Og det er ikke noget, jeg står og finder på. Det ligger også i det her kort. Og også i det her kort og det her kort. Altså tænk positivt, og alt kan lade sig gøre. Ja, det er, hvad jeg vil sige om det. Ellers skal man måske have et personligt oplæg og gå mere dybt med noget. Det må være det for det. Tre stjernetegn. Skriv gerne en kommentar. Og hvis du har andre gode idéer, så er du også velkommen til at skrive en kommentar. Eller give feedback. Tak fordi du så med.